Bestemt ental. Hej Carl. Vil du høre lidt om substantiver? Substantiver? Ja, substantiver. Se her. Substantiver er ord, der beskriver levende væsener. For eksempel en pige eller en blomst. Det kan også være en ting, som for eksempel en telefon eller en sten. Et substantiv kan også være et sted, for eksempel en park. Og det kan også være et begreb, for eksempel venskab eller sommer. Her er solen. Solen er der jo kun én af, og derfor siger vi, at det er ental. Når vi siger solen, så mener vi ikke bare en hvilken som helst sol, men lige præcis den der sol. Derfor siger vi, at solen er bestemt ental. Så hvis vi siger gulvet, så er det også bestemt ental, fordi man mener et bestemt gulv. På dansk kan substantiver være enten ord eller t-ord. N-ord betyder, at man sætter en bagved i bestemt ental. For eksempel hesten eller blomsten. T-ord betyder, at man sætter et bagved i bestemt ental. For eksempel huset eller kontoret. Og husk, Carl, at hvis du er i tvivl om et ord er et N-ord eller et T-ord, så kan du altid slå det op i en ordbog. Yep.